Stor mulighed til Kroatien, og jeg skulle lige til at sige, at så brændte de også den. Det gjorde de til gengæld ikke. Anas Sharbini, Rijeka-spilleren, gjorde sit ende. Og så er han lige pludselig helt fri, Kovacic! Og så er der scoring, Mateo Kovacic scorer sit første landsholdsmål nogensinde. Og han har spillet 19 kampe indtil nu, sin 7. landsholdskamp i dag. En lang bold, de har forsøgt at kombinere sig igennem. Ja, der gør han det bare. I sada napokon pogađa Mario Mandžukić. Deres 11. hjørnespark i kampen, som Pasalic tager sig af, ligger